ikke særlig god. Jeg er heller ikke særlig god. Jeg kan ikke Altså, vi er ikke sådan rigtig spring, selvom jeg får spring. Skal vi sige, hvad vi gør allerede? Jeg laver baglæns halsskrue. Det blev det vist Det ikke. blev en forlem af halvskrue. Ja, det tror jeg. Okay, så mig. Og jeg laver ikke noget særligt. Hvad laver du, Signe? Jeg laver kraft. Du kan ikke lande helt. Det er så meget gerne stå med din baglæns halsskrue. This my shit. All the girls stomp your feet like this. This my shit. All the girls stomp your feet like this. Ja, det siger jeg fandme også. Og det kan altså godt være, at vi fejler ret meget, fordi vi... Selvom vi Jeg har ikke lige øvet mig i baglæns halsskrue. men vi har en mega pro-trampolin. Det er sådan, for sådan noget Jump free. Ja, det er sådan noget mega pro-trampolin. Jeg siger, jeg vil ikke lige. Og den koster 8.000, men vi fik den rigtig gratis. Og den er god. Men jeg ved, ja. Hvad? Ja, derude. Jomsefælden. Det var ikke en fail, det var bare sådan... Du ved jo ikke selv, om det bliver en fail, fordi det ved man jo ikke. Jeg har været. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Darani? Ja. Selvom jeg engang ikke kan. Jeg vil gerne lære det. Nu prøver jeg at lave barani og en forlænder. Det er skidesødt. Det var alt for den her video. Håber I vil abonnere og like videoen. Og husk at abonnere på min YouTube-kanal, så kommer til at stå her. Og min Instagram, som kommer til at stå. Og det gør min også.